det her? Hvem er det her? Tobias! Kære Tobias, vi giver dig denne papegøje, fordi du er så dejlig og flink. Sikke mange flag! Er det mon mit rejsekilde i dag? Jo, den er hård som træ. Og nu kommer der kage. Sikke en dejlig bag. Og hvis du rører lille Camomilla, så sætter jeg ild til dit stive tårn. Satte tante Sofie virkelig ild til Tobias' stive tårn? Og hvorfor hænger der en kylling ud over altanen? Hvorfor hører Tommy så ringe techno? Og var det virkelig ham, der satte ild til Tobias' stive tårn?